Smid 40-400 gram om dagen i 90 dage. Gå ikke glip af denne 90 dages vægttabsudfordring, der starter til nytår. Hvis du gerne vil smide 10 kilo eller mere, og uden at skulle igennem et vanvittigt træningsprogram, som du ikke kan se dig selv i, så er vores 90 dages vægttabsudfordring for svært overvægtige helt sikkert lige sagen, og det hele starter til nytår. Johnny Syler, der allerede selv har været igennem denne udfordring, endte med at smide 30 kilo på 180 dage og 63 kilo fra hans højeste kampvægt til hans bedste resultat. Og faktisk så smed han en stor del af den vægt, alt imens han spiste pizza, burger og lasagne, som er en del af kostplanen, han fulgte. Hvis du ligesom Johnny gerne vil starte dit vægttab uden træning og uden kedelige slankekur, men gerne se resultater hurtigt, så er dette fremgangsmåden i takt med, at du taber dig, får du mere energi og kan løbende indsætte træning i takt med, at energien er der til det. Det koster kun 1 krone om dagen at være med i denne udfordring, hvor du får adgang til et system, der holder styr på dine vægtercentimeter mål under dit vægttab. Så for de 90 kroner får du altså ikke bare et livstidsmedlemskab, men også et tracking-system, så du altid kan følge dine tal og grafer helt nøje. Hvis du virkelig vil sætte all in, så er der også mulighed for at tilkøbe kost- og træningsplan. Her der har vi et helt specielt tilbud til dig, hvor du til vores 90 dages udfordring kan få 2 gange 90 dages medlemskab for 90 dages pris, så du kan opnå de samme flotte mål og resultater som Johnny. Vores kostplansystem er lavet på en avanceret algoritme, der automatisk selv justerer til i forhold til din vægt, så din madplan altid vil passe til dine ambitioner. Det du normalt betaler for en måned hos en almindelig vægttabscoach, får du altså her 180 dage for. Så klik på linket herunder, hvis du gerne vil høre mere om vores 90 dages udfordring.